Wild Willie mangler, skal vi så lige se gå en fejlfri tur, så er han tilbage der, hvor han hører hjemme i spidsen af feltet. Nej, det kan han jo ikke. Han har altså ikke de 2 sidste point fra golfkuglerne. 32, men vi kan se, at Tierguden faktisk er i spidsen nu, jo, ikke? Nej, det passer ikke. Tierguden og Sortskæg står lige. Ja, så vidt jeg kan se på resultattavlen deroppe. Men ja, vi kæmper så ned ad trappen her. Men den er lidt forvirret her. Den skal lige finde sin streg der. Okay, så ryger den op ad rampen igen og henter sig et ekstra point der. Kører ned igen. Altså, nu kører den hele den lange vej der rundt om det. Det er for, at du var over at hente point over ved øksen, ikke? Jo, den tager lige tunnelen først. Tunnelen, ja, det er det, jeg kalder bilvasken. Ja. Så tager den lige tunnelen først. Ja, det kører bare fuldstændig, som det skal. Ja, så er vi forbi øksen her, så er det værste overstået herinde. Så er der lang vej, før der er flere point at hente. Nu skal den lige igennem chikanen her. Det gør Wild Willie jo fuldstændig uden problemer. Den har prøvet det mange gange før. Eller i hvert fald et par gange før her. Det kører lige ud i et. Og så har den sit lille tricks der har fulgt den hele vejen. Den har fundet sin egen vej heroppe langs med gulvbelægningen. Så den ikke behøver at færdes inde på hovedgaden. Og så skal vi ned og vælte potteplanter, så skal der lidt til det muntre køkken hernede. Sådan. Nå, okay, vi kører direkte i hus, ja. Nej, det var der, jeg så fejl sidste gang også. Okay, og så op og vælte potteplanter nu. Med printpladen forrest. Jeg tror da, du vil vende bagenden til. Ja, den gør det både med forenden og bagenden, for at spare lidt tid. Den er jo lidt dum. Den prøver bare at skubbe på alle steder på pladen der. Så for at spare lidt tid, så kører den både frem og tilbage. Okay, men den har ikke nogen afstandssensor. Den skyder sådan lidt på lykke og fromme i virkeligheden. Ja, den prøver så bare frem. Fuldstændig dumt. Ja. Sådan. Okay, ja. Man kan godt være dum i nakken, og så alligevel få succes. Det må man nok sige. Sådan. Og så skal vi lige have den ned fra køkkenet, det raserede køkken her, og så skal vi en tur rundt i centrifugen her i Roskildesvinget. Så er det ved at være et fuldt løb, der
Det, ja, kom så, find så vej her, ja. Og så tænk. Sådan her, og så tager vi Roskilde-svingen nu, det må det være, ja. Kom så, ja. Det er altid smukt, det der. Det er altid smukt. Og så skal vi lige hjem og binge. Ding. 18 point til Wild Willie.